10 bananer for 20, og så selvfølgelig tomater i læssevis, blandt 1000 andre gode køb. Her dufter af historie og fiskefrikadeller. Og torvet i det gamle Køge, sådan en lørdag formiddag, er jo en slags centrum i Køge Kommune. Køge er en historisk by. Det ser enhver. Gamle bygninger og åen, der flyder dovent gennem kvartererne. Og så det nye, som hører til udviklingen. Køge er også en by med et smukt og varieret opland. Her er store landskaber. Og så er der andre byer og landsbyer ikke at forglemme. Mod øst åbner bugten sig med havnen og de mange aktiviteter og industrier. For Køge er en kommune med mange arbejdspladser og muligheder for at leve et godt liv. Her er også plads til at nyde dagen og slappe af. Eller udfolde sig fysisk og få et hurtigt sug i maven. Køge er også bugten og stranden syd for byen lige bag ved havnen, med hvide skumtoppe og tid til en hurtig dort. Spændende strandarkitektur med frirum til at være sammen med andre. Sådan vil Køge også være i fremtiden. En god kommune at leve i, med mange nye arbejdspladser på vej, institutioner til både børn og gamle, uddannelser og spændende boligkvarterer. Tag for eksempel byggeriet her i Ravnsborg. Her kan man bo både svanemærket og energirigtigt i varierede og inspirerende omgivelser. Tæt både på byen, skoven og stranden. Og nu vi er ved det med at bo, se lige her. Her i Herfølge ligger Tinggården, som tegnestuen Vandkunsten designede helt tilbage i 1970'erne. Et helt ikonisk byggeri i genren tæt lav. Det er skævt, kringlet, frodigt og på alle måder finurligt. Pippi Langstrømpe ville have elsket dette stykke levende arkitekturhistorie. Sådan noget har vi lige her i Herfølge. Her er så mere af det, der også er karakteristisk for de 255 kvadratkilometer, som er Køge Kommune. Landskaberne, småbyerne, hele paletten af variation. Her er i helikopterperspektiv det kommende erhvervsområde ved Bjæverskov lige ved afkørsel 34 på motorvejen. Også her venter der nye arbejdspladser tæt på en velfungerende infrastruktur. Ned på jorden igen, nu er vi i Borup. Det er byen ved den smukke ådal mellem bakkerne i det nordvestlige hjørne af kommunen. Her bor mange af os også rigtig godt i det store landskab. Og netop her i Borup, i ådalens nordlige del, venter et nyt, spændende byggeri på mennesker med mod på et liv i topmoderne omgivelser med gode boliger og institutioner. Fra Borup kigger vi tilbage østover, for også her sker der hele tiden nyt. Motorvejen og banen, disse livsnerver i Køge Kommunes liv, er under hurtig udbygning. Her er vi ved afkørsel 32. Bag os ligger Skandinavisk Transportcenter med attraktive arealer for transport- og logistikerhverv. Her er der plads til mange nye arbejdspladser. Og kigger vi lidt mod højre, ser vi det, som udvikler sig til Campus Køge, centrum for en lang række nye uddannelser. Vi får også nye togstationer til den kollektive trafik. Og lige ved siden af, hvor tidens bilstrøm flyder, er arkæologerne allerede i gang med at finkæmme jorden for fortidens historier. For i området her opstår en helt ny by med motorvejen lige foran døren og tog til København på mindre end 20 minutter. På den måde rykker Køge, hovedstaden og hele Øresundsregionen tættere sammen.